Yes, velkommen til. Jeg vil starte med at fortælle lidt om vores caseperson, Rico, som er 33 år. Rico han har en dobbeltdiagnose. Han lever med svær depression, angst, og så har han en alvorlig forbrug af alkohol. Og det her misbrug, det er blevet brugt til at håndtere hans følelser igennem mange år, og han har været en svingdørspatient inden for psykiatrien inden for 10 år. Yes, og formålet det med Rico her, det er at skabe en tillidsfuld relation, sikre inddragelse af Rico og afklare de her fælles mål. Og man kan sige, at indsatsen den bygger på recovery, den her livshistorietilgang, som han har med sig i bagagen, MI-samtaler og OAS. Og det får nemlig støtte Ricos egen motivation. Også et hjælp for os at forstå hans baggrund, og det skal skabe mening, og der skal være et sammenhæng. Den livshistoriske tilgang, den bruger vi nemlig til at forstå, hvordan hans opvækst, hans misbrug og psykisk sygdom har påvirket ham igennem de sidste 10 år. Gennem motiverende samtaler som MI, der understøtter vi Ricos egen motivation og ejerskab over forandring, mens Antonovskis OAS anvendes til at skabe begribelighed, håndbarhed og meningsfuldhed i hele forløbet. Som SSA, der arbejder vi anerkendende, vi inddrager hans livshistorie, og der skal være afklaret mål i samarbejde med ham. Og årsagen til alt det her handleplan med Rico, det er, at han skal være far. Han vil gerne være en god rollemodel for hans barn. Og hele vendepunktet i Ricos sag, det er, når hans kæreste kommer og fortæller ham, at hun er gravid. Og han føler, at der er en meget stor ansvar, der skal tages hånd om. Og man kan sige, at i forhold til Rico, der er hans livshistorie, man skal ikke se det som en traume, men man skal se det som en styrke og erfaring, eller han kan fornemmeligt give det videre til sit barn, da han kommer fra et misbrugerhjem. Hans far har været misbruger, han kommer fra et kristen hjem, et godt kristen hjem, hvor glansbilledet så rigtig godt ud til. Men han har brugt det her alkohol som en mirakelkur, og det gjorde ham meget socialt. Men han kunne ikke styre sit forbrug, og har været til udpumpning flere gange. Så han har brugt det som selvmedicinering. Og det her selvmedicinering og hans sygdom har gjort ham meget introvert. Så har vi fase 2, som er stabilisering og behandling af hans alkoholmisbrug, og det er en akut og tidlig indsats, som er en forudsætning for hans psykiatriske behandling. Og formålet det er at sikre hans afrusning og misbrugsbehandling, at reducere hans risiko for tilbagefald og at skabe et fysisk og psykisk stabilt miljø for ham. Og noget af det, vi vil bruge, jamen, det er jo den dobbeltdiagnosetilgang, altså samtidig og sammenhængende behandling, altså ikke opdelt. Vi vil igen lave en motiverende samtale for at se, hvor er han henne. Vi vil lave noget tilbagefaldsforebyggelse, så han ikke falder tilbage i hans misbrug. Og så vil vi fokusere på en sundhedsfremmende og forebyggende indsats. Og nogle af de handlinger, som vi vil lave som en assistent, jamen, altså, det er samarbejde med misbrugscenter og psykiatrien. Det er at støtte Rico i hans afrusningsforløb, og herunder observere abstinenser og hans psykiske tilstand, hvordan han er sådan løbende. Så vil vi understøtte hans struktur til at hjælpe med at forebygge tilbagefald. Vi vil arbejde sundhedspædagogisk med livsstilsændringer, altså KRAMS, og så vil vi få ham til at deltage i noget netværk i forhold til nogle frivillige organisationer og recovery-tilbud. Og assistenten understøtter jo Ricos rehabiliterings ved at tage udgangspunkt i hans ønsker og hans mål. Og her der er det jo så et stabilt familieliv med meningsfuld beskæftigelse, og det styrker jo både hans psyke og hans sociale trivsel. Så kommer vi til fase 3, som er den psykiatriske behandling af depression og angst, og det påbegynder vi, når misbrug det er stabiliseret. Og det er for at reducere depressiv og angstsymptomer, at styrke Ricos evne til følelsesregulering og at igen forebygge tilbagefald. Og nogle af de teorier og modeller, vi bruger til hjælp til det her, altså det er kognitiv tilgang, det er jeg-støttende sygepleje, og så rigtig meget miljøterapi. Og de ting, som vi som SSA vil gå ind og hjælpe og gøre, jamen det er at støtte Rico i at identificere negative tankemønstre, så han kan komme ud af dem, inden at de bliver for svære. Hjælpe med struktur i døgnrytme og hverdagsliv, så han ikke falder tilbage.
Og så skal vi selvfølgelig observere hans stemmeleje og angstniveau igennem det hele. Og så skal vi også understøtte noget medicinsk behandling i samarbejde med egen læge, hvis det er nødvendigt. Og så skal vi generelt egentlig bare skabe et trygt og forudsigeligt miljø for ham. Og i praksis der betyder det egentlig, at vi hjælper ham med at opfatte verden og træffe beslutninger, så han kan regulere hans adfærd. Vi skal hjælpe med noget nærhed og noget afstand i forhold til grænsesætning, skærmning og at kunne rumme det forskellige. Og det er også med til at hjælpe med at fremme selvstændighed, som støtter ham i hans kropssprog, hans ord, hans stemning og reflektere over hans valg. Og det giver jo tryghed gennem forudsigelighed, og så skal vi selvfølgelig også hjælpe ham med at have styr på sine fysiske behov i forhold til egenomsorg. I behandlingen af skizoid personlighedsstruktur har vi valgt at fokusere på psykoedukation. De overordnede mål det er at øge indsigt i symptomer og trigger, reducere skammen og misforståelser, styrke motivation for behandling, forbedre mestringsstrategier, skabe sammenhæng mellem psykisk stabilitet og rusmiddelbrug, understøtte håb og recovery. Rico han skal have en forståelse af sin psykiske lidelse. Det er såsom symptomer, mønstre og tidlige advarselstegn. Der har vi tænkt os at bruge stress-sårbarhedsmodellen. Han skal have et sammenhæng mellem psykisk ustabilitet og øget risiko for rusmiddelbrug. Han skal forstå sin rusmiddelproblematik, hvordan de påvirker hjernen, hans cravings, tolerance og abstinenser, og hvordan rusmidler forværrer psykiske symptomer. Kernen i dobbeltdiagnose psykoedukation er, at de psykiske symptomer kan øge risiko for selvmedicinering. Rusmidlerne kan udløse eller forværre psykiske symptomer. Stabilisering af den ene tilstand hjælper den anden. Mestring og strategier vil være identifikation af trigger, hverdagsstruktur og low arousal strategier, stressreduktion, sociale færdigheder og netværk og relapse prevention. Motivation og håb er MI-baseret tilgang, fokus på små skridt, normalisering af ambivalens. Hvordan kan vi så bruge psykoedukationen i praksis? Vi skal bruge visuelle modeller til Rico, for eksempel stress-sårbarhedsmodellen, ICF og triggerskemaer. Vi kan lave huskekort til Rico, vi kan arbejde med små overskuelige mål, skabe forudsigelighed og struktur, bruge low arousal i alle interaktioner og inddrage hans egne erfaringer og mestringsstrategier. Kernepunkterne i skizoid personlighedsstruktur, det er, at de foretrækker at være alene, de har få eller ingen tætte relationer, virker følelsesmæssigt neutral eller distanceret, har et rigt indre liv, men deler det sjældent, oplever social kontakt som udmattende eller invaderende. Og det er der, hvor vi skal gå ind og skabe en sammenhæng for Rico. Psykoterapien skal være langsom, den skal være tryghedsskabende, den skal ikke være invaderende, og så skal relationerne være stabile. Han vil have et lavt behov for social kontakt, han vil have et højt behov for autonomi, han har et følelsesliv, men holder det privat. Relationerne skal være rolige og uden pres, og så skal vi skabe tryghed igennem afstand og forudsigelighed. I forhold til rehabilitering i Ricos tilfælde er det vigtigt at arbejde med empowerment. Mange mennesker med dobbeltdiagnose oplever ofte, at der er en manglende sammenhæng i systemet. Der er en lav tillid til behandlingsinstanser. Følelsen af afmagt eller skam opstår. Der er mange skift i kontaktpersoner, og der er begrænset indflydelse på egen behandling. For at modvirke det, skal vi give Rico en reel medbestemmelse. Vi skal styrke hans motivation og oplevelsen af ejerskab. Vi skal understøtte hans recovery-proces. Vi skal skabe håb og mening for ham. Og skal vi reducere oplevelsen af, at han oplever at blive behandlet, frem for at opleve at være del af sin egen recovery-proces. Vi skal inddrage de pårørende, som kan støtte Ricos valg.
De skal undgå at presse ham og stille krav. De skal anerkende ham, og de skal hjælpe ham med struktur og stabilitet. Ved skizoid personlighedsstruktur, der betyder det især, at vi respekterer behovet for afstand. Vi anerkender hans værdi og autonomi. Vi undgår pres for følelsesmæssig deling. Vi skaber trygge rammer, hvor Rico kan være sig selv. Empowerment er særlig vigtig her, fordi andre misforstår deres behov for alenetid. At hans relationer kan føles invaderende. At han bliver presset til social kontakt, og at hans følelsesliv undervurderes eller overses. De bedste forudsætninger for empowerment hos Rico, det er, at vi respekterer afstanden. Vi giver ham valgmuligheder. Vi undgår at presse ham i social kontakt. Vi skaber forudsigelighed for ham. Vi anerkender hans måde at være på. Vi har kontakt uden at stille krav, og så har vi fokus på funktion og ro. Og nu til evalueringen. Formålet med indsatsen er at sikre høj kvalitet i forløbet samt at styrke borgerinddragelse og medbestemmelse. Indsatsen tager teoretisk afsæt i støttet beslutningstagning, hvor borgeren træffer egne valg med faglig støtte fra os. Den her tilgang understøtter både recovery og empowerment ved at inddrage borgerens egne erfaringer og ressourcer som en central del af indsatsen. Den sideløbende kvalitetsudvikling anvender vi via PDSA-modellen, og her vil vi i planlægningsfasen aftale mål og indsats i samarbejde med Rico, hvor hans indefra-perspektiv inddrages. Herefter gennemføres den planlagte indsats i praksis, og så effekten af indsatsen og borgerens oplevelse, den evaluerer vi løbende, herunder også de opstillede mål. På baggrund af evalueringen justerer vi indsatsen for at sikre læring og forbedring og fortsat relevans. PDSA-modellen bidrager dermed til fleksibilitet, kvalitet og aktiv borgerinddragelse. Indsatsen understøttes af et tværsektorielt samarbejde mellem kommune, psykiatri og misbrugscenter, hvilket bidrager til sammenhæng i borgerens forløb. Som SSA'er sørger vi for systematisk dokumentation af planen, udførelse og evaluering i overensstemmelse med PDSA-modellen, hvilket sikrer kontinuitet og kvalitet. Derudover varetager vi som SSA koordinering og samarbejde med relevante fagpersoner og sektorer for at sikre fælles mål og en sammenhængende indsats. PDSA anvendes således som ramme for løbende evaluering og kvalitetsudvikling. Og det er så her, hvor borgerinddragelse og justering af indsatsen sikrer sammenhængen og kvalitet i forløbet. Så har vi en hurtig sammenfatning af hele handleplanen. Handleplanen bygger overordnet set på den personcentrerede og den recovery-orienterede tilgang, hvor Rico ses ekspert i eget liv, og hvor vi understøtter med faglig viden, altså det såkaldte indefra-udefra perspektiv. Relationsdannelsen og motivation baserer vi på den motiverende samtale, en anerkendende relation og OAS, hvilket styrker Ricos oplevelse af sammenhæng og motivation for forandring. Afrusning og stabilisering varetager vi gennem dobbeltdiagnosetilgang og tværfagligt samarbejde med fokus på abstinensobservation og sundhedsfremme ved hjælp af kramsfaktorerne. Angst og depression håndterer vi med afsæt i stress-sårbarhedsmodellen, psykoedukation, den kognitive diamant og jeg-støttende sygepleje, understøttet af struktur, miljøterapi og medicinsk behandling. Vi vil tilpasse indsatsen til den skizoide personlighedsstruktur med respekt for autonomi, stabilitet og borgerens nærmeste udviklingszone for at forebygge overbelastning og tilbagevendende depression. Psykosocial rehabilitering, empowerment og ICF danner rammen for et meningsfuldt hverdagsliv med fokus på funktionsevne, identitet og deltagelse. Kvalitet og sammenhæng sikres gennem støtte beslutningstagen og PDSA-modellen, dokumentation og tværsektorielt samarbejde.